Inden nedkøling af urten, rengørens gærtanken. Brug varmt vand, rengøringsmiddel, blød børste og et målebæger. Ved brug af hurolit opløses en halv deciliter i 5 liter varmt vand fra hanen. Brug den bløde børste til grundig afvaskning indvendigt, godt op over kanten. Efter vask tømmes skæretanken i vask eller andet afløb, mens skæretanken roteres, så hele kanten desinficeres. Vask på tøj og andre tekstiler. Skyl grundigt efter med koldt vand. Låget samt gummipakning vaskes i varmt vand fra hanen. Gummipakning monteres i låget udefra. Skold låg og pakning med kogende vand og sæt låget på gærtanken efter tilsætning af gær. Skyl gærrøret gennem med koldt vand og påfyld 8-10 drupper koldt vand, der skal ligge i bøjningen. Dyp spidsen af gærrøret i kogende vand og indsæt gærrøret i gummipakningen på låget.